Hej alle sammen, velkommen tilbage til min YouTube-kanal og velkommen til den her video. Jeg har glædet mig så meget til at filme den her, fordi det betyder, at det, jeg gerne vil i den her video, faktisk kommer til at ske. Det er sådan, at i dag er det den 6. januar, og som I ved, har jeg min veninde Maja, som er så sød til at hjælpe mig med en masse arbejde, og også bare er der for mig altid. Så jeg vil vildt gerne sådan sige tak for alt det, hun gør. Så derfor har jeg planlagt, at jeg skal overraske hende med en rejse. Og det har været lidt et cirkus at finde ud af, hvordan og hvorledes det kunne hænge sammen, fordi Maja studerer og sidder midt i eksamen og starter i praktik i næste måned. Så der er ikke så meget tid at gøre med. Så jeg tænkte, okay, hvordan skal jeg gøre det her på den bedste måde? Og hun har så fået at vide i dag, hvornår hun skal op til eksamen og har skrevet det til mig. Så jeg kan endelig i dag begynde at planlægge det. Og for det også skal være lidt en overraskelse for mig, har jeg skrevet nogle forskellige store byer her på et papir. Folder dem sammen, lægger dem i den her skål, trækker et op. Og det, der så står på den her seddel, altså det land, vi skal til. Og så skal jeg ellers bare have fundet flybilletter og et lækkert hotel, som passer til vores behov. Så lad os få, ja, foldet dem her sammen og finde ud af, hvor vi skal hen. Okay, så jeg har alle de her små sedler nede i ja, den her lille skål. Så lad os bare rykke rundt og se, hvad det bliver. Ej, det er så spændende også for mig, for jeg ved ikke, hvor vi skal hen. Jeg ved bare, vi skal ud og rejse. We are going to Budapest! Ej, der har jeg aldrig været, og der har jeg gerne vil hen i 100 år. Jeg glæder mig så meget til at planlægge hele den her tur, og til at overraske Maja og se, hvad hun siger, og bare have nogle gode dage sammen, og det bliver så godt. Jeg fatter ikke, vi skal til Budapest. Der har jeg sådan vel hen. Siden corona startede, og så er det bare ikke kunne lade sig gøre, men nu kan det, og vi skal afsted om ikke særlig lang tid, og det bliver så spændende. Oh my god. Ej, jeg er så spændt med at se hendes ansigt. Okay, men jeg tænker faktisk senere, at vi skal ringe til hende og lige give hende sådan en lille ledetråd. Jeg tænker, at give sådan nogle ledetråder hen ad vejen, sådan, hey, hold de her dage fri. Så siger til hende, du skal pakke en kuffert til 4 dage til den her temperatur. Og så fortæller hende, hvornår hun skal være klar. Så kommer jeg og henter hende, og så kører vi til lufthavnen den pågældende dag. Ej, det bliver så spændende. Det glæder vi meget til. Men nu tænker jeg, at vi skal gå i gang med at kigge på flybilletter og finde et hotel, der passer til os. Jeg har hørt, at Budapest skulle være en ret smuk by og minder ret meget om Prag, som jeg virkelig blev overrasket over, da jeg var der i 19, tror jeg det var. Så jeg vil gerne, at vi skal bo sådan forholdsvis centralt, men også bo på et ret dejligt hotel, sådan at hvis vi er trætte en dag, at vi faktisk kan sådan blive lidt på hotellet, måske hvis der er noget spa eller et eller andet. Det kunne være vildt lækkert. Så lad os gå i gang med det. Det bliver så spændende. Seriøst. Ej. I'm so excited. Jeg har fået bestilt vores flybilletter nu, og jeg tænker egentlig bare lige, at vi skal ringe til Maja og lige sådan sige til hende, hey, du skal lige reservere de her dage. Det bliver mega spændende. Så lad os gøre det. Hey. Hallo. Hvad laver du? Hey. Jeg er lige ude på. Nå, hyggeligt. Jeg vil bare lige sige, at du lige skal krydse den 15. til den 18. januar af i din kalender. Okay. Hvorfor? Hvad skal vi? Det kan jeg ikke lige fortælle dig, men hvis du bare lige gider sørge for, at du gør nogle planer der, så vil det være meget fint. Okay, spændende. Det kan jeg da gøre så. Fedt. Jamen, det var bare lige det, men du skal nok få nogle flere ledetråde hen ad vejen. Spændende. Ja. Nå, jeg må smutte. Jeg har lidt travlt. Hej. Fuck, det er spændende. Ej, jeg kan slet ikke sådan, jeg ved ikke. Jeg føler virkelig sådan, det bliver virkelig godt det her, sådan jeg har aldrig nogensinde oplevet noget lignende. Jeg glæder mig så meget til at, ja, fortælle hende, hvad vi skal. Jeg kan næsten ikke holde det inde. It's gonna be amazing. En lille update på Maja og Majas rejse. Jeg har fået en besked fra hende om, at hun har været til et baby shower, hvor der er 2, der er testet positiv. Så der er heldigvis stadig sådan noget 5 dage til, vi skal afsted. Så det kan godt lade sig gøre, vi skal bare have nogle test inden, men fuck. Altså sådan, det er nok noget af det værste, der kunne ske, hvis hende eller jeg tester positivt nu. Det kan jeg slet ikke overskue. Sådan alt er bestilt. Men ja, vi må bare krydse fingre for, at alt er okay. Og hvis uheldet skulle være ude, jamen, så må jeg prøve at se, om ja, vi bare kan isolere os sammen. Og hvis jeg selvfølgelig også er positiv. Men ellers må vi gøre et eller andet andet. Så nu må vi se. Men jeg har siddet og lavet en pakkeliste til hende, for jeg tror, hun tror, vi skal ud at rejse, og jeg vil ikke have, at hun skal tro det. Så jeg prøver at lave sådan en pakkeliste, hvor at hun sådan bliver lidt forvirret.
Så jeg skriver sådan alle mulige mærkelige ting. Jeg tænker, jeg lige skal ringe op til hende og sende hende, eller give hende den her pakkeliste, og så også, hvad hedder det, sige til hende, hvornår hun bliver hentet, og så videre, og så videre, og så videre. Så lad os lige gøre det. Lad os ringe til hende. Hej. Hey. Er du gerne med at sende? Nej, jeg lige skal tage tøj til Nå, dejligt. Har vi lige 5 minutter? Ja. Okay, er du klar til din næste ledetråd? Ja. Hov, prøv at vente. Nu ringer min far lige til mig. Hvordan gør jeg det? Du skal have 3 outfits klar til forskellige sådan settings. Du skal pakke til det, du vil have på, hvis du skulle holde en fødselsdagsfest. Okay. Så skal du pakke til en date night, hvor du godt vil imponere. Okay. Og så skal du pakke til casual but cute. Okay. Og så er der en almindelig pakkeliste. Du skal have dit rejsekort med. Så skal du have et pas med. Sygesikring. Hjemmesko. Badetøj. Sneaks. Pæne sko. Pænt tøj. Casual tøj. Tøj til koldt vejr. Tøj til lidt varmere vejr. Halsterklæde, hue, vanter. Så skal du tage dit yndlingsslik med, og din yndlingsslik. Ikke meget, bare sådan, det der er dit yndlingsslik. Og så skal du tage den snack med, som du mest eller oftest har med på farten. Okay, interessant. Jeg skal nok sende dig listen også. Jo. Jeg er ikke helt sikker på, hvornår du bliver hentet, men et sted mellem 2:30 og 3 om natten. Hold da kæft. Så. Jeg skal sgu tidligere i seng for. Du kan også lave en døgn, det skal jeg ikke blande mig. Jamen, så er min humør jo egentlig ikke særlig fedt. Nej, hvis du bare går i seng kl. 7, så er det fint. Ja, og jeg skal selvfølgelig nok stå for at tage terningerne med, og måske lillebror. Lillebror? Det er der, vi har med til Greta. Har du nogle spørgsmål? Nej. Jamen, jeg sender dig listen, og så skal du egentlig bare sørge for at være i godt humør. Jamen, det er godt. Skønt. Jamen, det var bare lige det. Hej. Hej. Jeg er vildt spændt på det her. Jeg håber virkelig, at hun har lugtet lunden. Nu skal jeg bare egentlig selv finde ud af, hvad jeg gerne vil have med. Så skal jeg finde ud af sådan gode steder, man kan spise i Budapest. Hvad vi skal lave. Er der noget, vi skal se? Jeg har aldrig været der før, så det skal jeg lige finde ud af. Men jeg har lige et par dage. Eller i hvert fald 5 dage, tror jeg, til at planlægge det. Okay, lille update lang tid siden, føler jeg. Det er i morgen, vi skal ud at rejse. Vores test var heldigvis negativ begge to. Jeg var så nervøs. Men alt viser, hvad godt vi fik, både PCR og kviktest, og det hele var negativt, så det var bare perfekt. Vi skal som sagt afsted i morgen. Min kuffert er her, den er pakket, og jeg er tired. Maja og hendes kæreste kommer og henter mig i morgen 2:30 om natten. Og så skal vi med bussen til lufthavnen 3:00, så jeg er den, der er på vej i seng nu. Klokken den er som sagt 8. Ja, så jeg kan lige nå nogle timer, og det bliver virkelig, virkelig dejligt. Så jeg glæder mig bare sindssygt meget til i morgen, og jeg glæder mig til at fortælle hende alt, der kommer til at ske, og alt, jeg har planlagt, endelig kommer til at lykkes. Det er bare så dejligt. Så nu går jeg lige rundt og sådan sikrer mig, at jeg har husket det hele. Jeg føler altid, at man føler, at der er meget, man har glemt, når man skal ud og rejse, men heldigvis er det kun i 4 dage. Så det kan ikke gå helt galt, hvis der er noget, vi har glemt, så må vi jo købe det der. Så nu hopper jeg i seng, og så ses vi i morgen. Det bliver så vildt. Nå, godnat. God morgen, eller hvad man siger på det her tidspunkt. Klokken er 10:02. Jeg er godt nok lidt træt. Jeg tror slet ikke sådan, det er gået op for min krop, for klokken er. Heldigvis så jeg egentlig sådan okay, hvilket jeg synes var imponerende. I og med, at jeg var fredag aften, og jeg gik i seng klokken 8. Ja, jeg formodet sov sådan okay. Jeg vågnede mange gange. Og havde du pitstop undervej, jeg var lidt tørst og sådan. Jeg har lige fået lidt creme i hovedet. Nu skal jeg lige have sådan min kuffert står derovre, og jeg skal lige sådan have den her over, vær sikker på, at jeg har det hele med. Lige pakke min tandbørste og alt sådan noget der. Lige hen trøje på os. Og så kommer Maja her klokken 3:30. Så jeg skal egentlig bare lige være sikker på, at jeg har det hele. Og så skal vi afsted. God morgen. Ish. Du har fået ud, vi skal hen nu. Mm-hmm. Er du glad eller skuffet? Mega skuffet. Fucking nederen. Ej, jeg glæder mig. Ja, du har heller aldrig været der. Nej. Og det vidste jeg faktisk ikke, men det håbede jeg på, at du ikke havde. Så det er mega nice, fordi vi har ikke været der begge to. Så nu skal vi bare kigge os. Ja, forhåbentlig da. Ej, det skal nok blive mega godt. Jeg håber, at byen lever op til mine forventninger, fordi jeg har faktisk ret høje forventninger til det. Ja, det har vi virkelig. Det var sat. Vi var ind til vores gate nu. Vi skal flyve, hvad var det, 45 minutter? Så der er... Ja, vi kan gå 35. Ja, der er lige lidt tid. Så jeg skal bare lige have min kaffe, fordi jeg er ikke et menneske, før klokken er
Det er ikke 10 normalt, og klokken er været 6 nu. Halv 6. Ubehageligheder. Ubehageligheder. Ja, lad os lige ses, når vi... Lad os lige ses. Når vi ses på løft, vi ser i flyveren. Er vi altså fremme og på hotelværelset. Vi har lige været i gang med at gøre os lidt anstændige. Og så skal vi ud og have noget morgenmad. Klokken er faktisk ikke så lidt længere. Kvart over 10, og vi er sultne. Så jeg er lige i gang med at pakke en lille rygsæk, sådan at jeg lige kan skifte tøj undervejs, fordi jeg ved, at den her by er beautiful. Så jeg skal ikke glippe noget som helst. Så eller faktisk bare en ekstra jakke og en sweatshirt, så det er okay. Og et par sko. Ja. Så vi skal til afsted og ud og se lidt af byen. Og forhåbentlig finde en Zara også. Vi vil virkelig gerne begge to shoppe, for sådan er det, når man bor i Aarhus. Vi skal afsted. Du havde fundet ud af, hvor den der café lå, ikke? Perfect. Let's go. Prøv lige at se, hvor fint der er her. Vi har fundet et springvand, hvor der er et pariserhjul i baggrunden. Hvis der er noget, der er cute, så er det da sådan noget. Så hyggeligt. Og ja, jeg har lige skiftet tøj, eller jeg har stadig bukserne og trøjen indenunder, men så har jeg taget en strik ud over, og det er så fint, at solen er fremme, og alt er love. Det er lidt tid senere. Jeg har fået mig en lur, så jeg føler mig helt menneskelig igen. Men jeg har bare siddet og læst til eksamen. Kæmpe maskine, og ikke har brug for at sove, åbenbart. Men nu er vi klædt om. Og i dag har vi planlagt bare at tage ned og spise. Der ligger sådan en tapas-restaurant i hotellet, som ser ret lækker ud. Så der tager vi hen nu, og så er det bare dejligt nemt, at vi ikke skal så meget. Fordi jeg tror, sådan, vi begge to er ret trætte. Vi snakkede om tidligere, at vi skulle på karaoke bare alt muligt. Lidt mest dejligt. Som om, at den... I det er faldet lidt til jorden nu. Men nu skal vi i hvert fald ned og have noget mad først, og måske nogle drinks. Det ligner, de har nogle ret gode drinks. Så let's go. Ja, status er, at jeg stadig er verdens dårligste til at vlogge. Men vi har fået spist, og vi er blevet enige om, at vi skal sgu på bar alligevel. Så vi har spurgt vores tjener, hvor vi skulle tage hen, og vi har fundet en bar, vi gerne vil på. Så der skal vi bare hen nu. Og jeg tror ikke rigtigt, vi kan finde ud af, om vi skal tage kameraet med. Hvad tænker du? Jeg tænker, du nok klemmer dig alligevel, men lad os prøve. Lad os prøve? Skal vi ikke lade blive hjemme? Det tror jeg faktisk er bedst for alle. Nå, okay. Og af den grund, fordi vi har valgt ikke at tage med. Sorry. Så tænker jeg faktisk at slutte den her vlog af. Den har faktisk været lidt lang. Den har været undervejs længe, og nu er vi her endelig, og alt er godt, og alt er love, og nu skal vi bare hygge os. Men i hvert fald, hvis I har synes, det har været hyggeligt at se med, så husk at give videoen et like som altid. Husk også at subscribe på min YouTube-kanal, så I ikke glipper mine fremtidige videoer. Og husk at følge mig på Instagram, det har Maja sagt, jeg skal huske at sige. I må også godt følge Maja. Maja Dion. Hun hedder bare Maja Dion. Men i hvert fald, jeg håber, I har det sindssygt godt, indtil vi ses igen. Hej hej! Sig dog hej hej. Hej hej!